Og hvad? Laver dekorationer. Ja. Det er jo adventskrans. Nej, hvor er det fint. Eller? Næsten færdig. Fantastisk. Nej, det var fantastisk. Er du så Josefine? Jeg kan se, at du formulerer. Nej, ikke dig. Meget fint. Og så er der jo et meget fint lys i os. Fantastisk. Ja, det går meget godt. Du sagde sgu ikke. Nej, Susanne. Susanne. Nej. Hvad laver du, Susanne? Jeg kan se, at du har noget marcipan. Ja. Nå. Og flormelis. Filmer du? Ja. Hvorfor? Ole. Nej, jeg laver også marcipan. Hvad er det, I laver? Vi er ældre. Vi er ældre. Flormelis ind i marcipan, så vi får sød. Hvad med dig, Nyborg? Hvad er det? Er det en lille... Det skal vi til en gris. En gris? Chokolade, du snakkede om. De der... Nej. Ej, nu har jeg sådan en klump ind i den her. Hvad laver I? Er det også bare ren fantasi? Det skal ældes. Nej, det går ikke særlig godt. Ej, hvor er det irriterende. Det er ikke helt optimalt. Du har nok taget for meget flormelis, tror jeg. Og Nicky, hvad har du tænkt dig at lave? En traktor? Nej, vejbarn! En bil? Det var noget, jeg ser herovre. Ja, tak! Pebernødder! Der er tre lidt pebernødder her. Med Patrick og Kenneth. Og Michael. Og Charlotte! Der er også pebernødder her. Det er meget koncentreret. Tammen sidder og laver pebernødder. Jeg tager en og ruller en. Tager en og ruller en. Og Mathias Lindbom. Det er koncentreret. Den skal ligge helt præcis. Hvor ligger den? Den ligger den der. Ej, lidt til siden, Lindbom. Vi spiller faktisk dam. Kom, spiller dam det. Spiller I dam? Jeg troede, I lavede pebernødder. Ja, vi ligger for langt. Fantastisk. Lad os se tæt på. Kom lige lidt til. Godt arbejde, dig. Hvad har du så gang i, Nadja? Jeg sætter stjerner op. Sætter stjerner op? Sammen med bøge? Ja. Fantastisk. Der er allerede et par stykker op. Og hvad laver I herovre? Vi er ved at stjerner. Laver stjerner? Hvad laver I? Her er den rejse, Lasse. Vi pynter i. Leder efter pakkerne under træet. Eller? Nej, der er nogen, ja, vi kan ikke finde. Pynter i juletræet under juletræet. Hvad er det? Der er en ordentlig villig. En hvad? En villig. En edderkop. En willy. Willy. Nå. Den er god. Jamen, det er da spændende. Ja, ja. Vi kan jo eventuelt lige, hvis vi lige skal have noget med herfra. Nej. Lav den her. Vi laver den her. Lægger vi den lige her. Yes. Nej, det kan jeg så ikke rigtig filme. Nej. Men den er meget flot. Den er her. Så James. Hvad går du at lave? Som æren. Som æren? Ja. Nå. Det er sjovt, du skal have. Fantastisk. Ja, det er. Jo, og du skal skrive bare til mig. Det er Mikkel, kom så. Hvad er det, du skal lave med mig? Jeg skal lave engle. Engle? Ja. Okay. Meget fisk. Vi laver. Konfekt. Og Jacob, hvad er det, du laver? Jeg laver et juletræ. Juletræ? Sådan et som det derovre. Nemlig. Okay. Hvad laver Mikkel? Jeg laver en julegås. En julegås? Ja, det gør. Hvordan ser en julegås ud? Sådan der ud i går. Sådan der ud. Kan du se det? Fantastisk. Du har den der, og vingerne, og foden. Ja. Ja. Det kan du godt se. Ja. Det kan du godt finde ud af. Ja, det er, hvad regner du for? Nå. Du laver også juletræ, eller? Ja, det gør jeg. Fantastisk. Sådan en fin juletræ.
Sådan en fint juletræ. Sådan en fint juletræ.